Du har mødt i forhold til det muslimske broderskab, den organisation i Egypten, der er mange, der bliver opfattet som temmelig yderliggående. De føler i hvert fald en forbrødring, og de mener også, at broderskabet har krav på den indflydelse, de måtte få ved et eventuelt parlamentsvalg. Og man kan jo for eksempel pege på, at islam i parlamentarisk regering i Tyrkiet ikke har ført til noget sammenbrud af demokratiet. Måske snart tværtimod er det med økonomisk at opbygge samfundet. Så det er nok der, de står i forhold til det muslimske broderskab. Hvordan bliver de her religiøse forretningsfolk, hvis man kan kalde dem det, opfattet af mere vestligt orienterede tyrker? Altså, jeg har talt med en del, der siger, at man skal passe på med ikke at gøre dem for rabiate. De er måske konservative osv. Men man siger, at på mange måder, der er de først og fremmest forretningsfolk. Forretningsfolk, der går meget op i religion. Man kunne måske være så fræk at sammenligne det med indre mission i Danmark. Altså folk, der har en meget høj moral og en meget høj religiøs indstilling, men som samtidig også lever et ganske normalt liv. Og sådan ser de også sig selv som nogen, der skal være med til at importere